så ser jeg i en, hvad skal vi sige, specialdel, hvor de her, det er altså noget, hvor man går efter en brydning, der fører over til en eller anden form for teknik. Men i forbindelse med specielt spark, så holder man i nogle situationer, hvor det faktisk er muligt, at brydningen giver hele teknikken. Og den giver så også gerne. Yeah.